De er helt enestående detaljerede og 55 millioner år gamle. Det er som at se et fotografi fra en fjern fortid, når aftrykkene af slangestjerner, bladlus, smørfisk, stankelben og myg dukker frem i Moliaskrænterne ved din fjord. For ca. 100.000 år siden var Danmark dækket af is. Ved Limfjorden foldede og pressede isen undergrunden op i dramatiske klinter, og blot lagde en undergrund så enestående, at det er det eneste sted i verden, hvor fossiler bevares så fint som her ved Moliaklinterne. Det her er for eksempel Luffe, verdens bedst bevarede fossile skildpaddeunge. Luffe er erklæret danekræ, det vil sige enestående naturhistorisk fund fra Danmark. Fossilerne er ikke det egentlige dyr eller planten, der er blevet til sten, men det er bakterierne fra dyrets overflade, der har sat sit aftryk på lagene omkring det. Her ses for eksempel et fossileret stykke træ. Det ligner træ, men det er en sten. På Fur og Mors findes de mest karakteristiske moliaklinter. Knudeklinterne på Fur og Handklit på Mors, som er 61 meter høj. Klinterne består af molier og vulkanske askelag. Det er aske fra store vulkaner omkring Færøerne, der lagde sig ud over hele det nordatlantiske hav. Imellem askelagene har mikroskopiske kiselalger fra havet lagt sig, forseglet laget og er blevet til ler. Og det er i disse lag, vi i dag finder fossilerne. Askelagene ses tydeligt som sorte striber i moliret. Der er over 200 vulkanske askelag. På Fur og Mors i Limfjorden kan selv heldige nybegyndere finde aftryk af fugle, insekter, snegle, skalddyr, fisk og planter indlejret i moliret. Moliret ved Limfjorden ligger i 60 meter tykt lag. Det største lag, der ellers findes i verden, er kun på 1 meter. Så molierklinterne ved Limfjorden er de eneste af sin art i verden. En attraktion, der tiltrækker stenelskere fra hele verden.